I Dubai er der virkelig mange lækre hoteller, og der er nærmest ikke det, man ikke kan få for penge. Men det er jo slet ikke særlig sjovt, og det passer slet heller ikke til to nære nordjyder som os. Derfor besluttede vi os for at finde det billigste hotel i hele Dubai, og det var ikke nemt. Så skulle man være kvinde, så skulle man være asiat. Der var så mange krav, vi synes der var svært at opfylde, men endelig fandt vi det. 137 kroner per nat, og stedet vrimlede med gode anmeldelser. Men her var selvfølgelig også svensker, så det skal man ikke tage så tunge ting ved. Og for at det ikke skal være løgn, så fandt vi faktisk også en rabatkode, der fik det helt ned på 131 kroner for en nat. Og det bedste af det hele, så lå det her hotel også i den lidt fattigere del af Dubai, så vi også kunne komme ud og se det. Jamen her har vi det så i baggrunden. Peninsula Hotel eller et eller andet. Jamen altså, må vi aldrig nogensinde set sådan et bistandshotel her før? Altså det er fuldstændig smadret udenpå. Hallo. Åh, jeg har sendt dig. God start. Hallo. Det er også lidt dumt, at der er poser fra det eneste 7-stjernede hotel i verden på det billigste hotel i Dubai. Det giver ikke rigtig så meget mening. Der er også lige en dejlig massagestol, man kan sætte sig i der, og sådan en lækker, lækker sofa herovre ved siden af. Det bliver ikke meget bedre her i receptionen. Jeg må faktisk indrømme om, at det overrasker mig stedet. I forhold til, at det er så billigt, som det nu nok engang er, så synes jeg, det skulle være fint. Du blev taget godt imod, og det er rent. Det er meget pænere indenfor, end det var udenfor. Ja, helt vildt. Men jeg glæder mig også bare til at komme ud og se området omkring, og om der er en masse markeder, vi kan besøge og købe alt muligt billigt, fordi det ser sgu noget billigere ud end alt det andet, og det har jeg savnet. Det kan jeg godt love jer for. Det har pengepunkten også savnet. Altså det er meget spændende det her. Det er helt dejligt at være tilbage på noget billigt. Vi har slet ikke prøvet sådan noget her i Dubai. Vi er blevet alt for luksusdyr. Det går slet ikke. Det er godt, vi lige kommer helt ned på jorden igen, hvor vi er vant til at være. Jeg har virkelig ikke været så glad her i lang tid. Altså jeg er gladere nu, men jeg var da vi var på de helt fine hoteller, Burj Al Arab. Men det er også bare, når jeg ved, at der ikke skal bruges så mange penge, og det er super, super fint, så er jeg sgu tilfreds, det må jeg sige. Det her. Men du har ikke set værelset endnu? Nej, men så kan jeg sgu sove over på sofaen hernede i receptionen, hvis det er så slemt. Thank you, Herman. Okay. Han vil også gerne lige prøve at holde sådan nogle poser. Thank you. Nice elevator. Yeah. I really already love this hotel. Yes. It's nice. Fint. Prøv at se, de har ryddet op. Kan vi komme? Han har aldrig boet rundt på så meget før. Thank you, that's so nice. Jeg glæder mig om. Thank you. Hold da, kælderne er lukket. Hvad sker der? Det her, det er sagt med fint. Mamma, så har jeg en stor seng. Nice. Then I have this bed for me. And this bed is for Kasper. Ej, hvor er det luksus. Hvad fanden er det, du har booket til os? Det er så billige penge. Hvad har vi lavet på alle de andre hoteller? Jeg er vildt i shop, mamma. Det her, det er så fint, så fint. Det var sgu ligesom også, da vi boede i Asien. Yep. Der var jeg lige for sat kortet i. Lad os lige se udsigten. Det kan man så ikke. Ad, de er sagde muligt over ved. Og der er ikke nogen vaskevinduer i lang tid. Og det er lige ud til busstationen. Hold da op, der er masser af busser. Lad os lukke dertil igen. Jeg vil så sige, når man lige kigger lidt nærmere hernede. Altså, ja, jeg ved ikke lige, hvad de har gjort ved sengen her. Det er godt, fordi der er ikke noget på min mamma. Det er bare, fordi der er sådan et tæppe over. Lad os lige... Nej. Nå, ja. Ja tak! Til enkelt, så ved jeg heller ikke lige, der er også lige lidt skimmelsvamp dernede i hjørnet der. Det er rimelig udmærket, men mig og Palu, vi er heller ikke så sart efterhånden. Toilette! Det har vi ikke set! Det er sådan, jeg hader. Ja, nej. Ej. Man skal kræfte, at man tror, der ligger en død mand derinde, på grund af, at de har rullet for. Ja, okay, mamma, jeg snøger ud for. Ej, det var så ikke lige det lækreste i verden. Det er ikke særlig lækkert overhovedet. Der er også lige et hul i væggen der. Der ligger hår dernede. Det er en kæmpe klump hår. Hvor du ulækker, at mine ting skal stå på det der vandre. Mamma, også der. Hvad? En kæmpe stor klat hår. Fuda. Ej, nu er jeg ikke. Nu den bruger jeg ikke over alligevel. Lad mig ikke komme herop. Og vi får vand og det hele, og elkedel og... Ja, hvor fint. Altså nu er vi lige hoppet ud for at udforske området her, og det minder overhovedet ikke om Dubai det her. Det er noget helt, helt andet. Men det er også i den gamle del af Dubai, kan man sige. Den nok lidt mere sådan lokale del, fattige del, kan man også kalde den. Det er utroligt så meget, det står i kontrast til hinanden i forhold til der, hvor vi var i morges. Og så lige 20 km i en taxa, og så er der det her altså. Det er jo for vildt, og venner, vi kan blive sejlet over på den anden side af floden for én dirham. Altså for halvanden dansk krone, der kan vi sgu blive sejlet derover. Det er jo sindssygt. Det er meget sjovt. Der er sådan nogle vandtaxier, der bare sejler over hele tiden. Ligesom dem der, der er der lige nu. Til gengæld så er der også et kæmpe marked lige herover. Skal vi over se, om vi kan prøve lidt med prisen? Det synes jeg, vi skal. Jeg må lige have lidt godter med hjem. Lidt souvenirs. Det bliver vi nødt til at få, så lad os komme afsted.
Bro, once again, you will put the camera only picture. Det tog ikke mange sekunder før Palo kan have fået en eller anden hat på nu. Han står rigtig derinde, men han gider ikke købe den. Mamma, vi er altså på udkig efter nogle shotsglas. De står lige der, har jeg altså set, så jeg tror lige, vi skal lige høre, hvad han skal have for dem. Altså alle de hiver og river i os, fordi vi er nærmest de eneste turister, der er lige på det her marked. Altså alle andre turister, de er jo nede i den rige bydel. Men det var noget med, du gerne ville have en hat. Altså prisen han startede med at være 300, så sagde han 250, så lige pludselig gik han skudt til 100, og nu skal han så kun have 30. En tiendedel af prisen. Men jeg forstår heller ikke, hvordan en hat den kan koste 250, når sådan en taske der koster 5. Det er meget, meget mystisk det her. Men mor, der er nogle shotsglas, og dem skal vi altså lige kigge nærmere på lige nu. Vi vil sælge noget selv, som jeg ved ikke, hvem om. Venner, det her er simpelthen for skønt. Prøv lige at se, nu er vi altså ankommet til den her shop, som vi har været forbi ved 3 gange nu. Og nu ham der, han blev så ved med at sige, at hvis vi nu laver lige lidt video her fra hans shop af, så kunne vi få lidt rabat, selvom jeg overhovedet ikke tror, vi har fået noget rabat. Altså, vi skal stadig give 160 kroner, men altså, vi synes, det kunne være meget sjovt. Så prøv lige at komme ind her, mor. Alle de ting, han har her. Hej, min ven. Har du det godt? Prøv at se, han står derovre og smiler. Han står bare og smiler til mig. Det er sandt godt fint. Prøv lige at se her. Der er fyldt med kameler, der er fyldt med shotsglas, der er fyldt med sådan nogle tekander, hvor man lige kan putte lidt kaffe i. Jamen, altså... Jamen så er det jo ikke tekander, hvis det er til kaffe. Åh nej, så er det selvfølgelig kaffekander. Men du er ikke en særlig god salgsmand. Nej, men jeg står lidt bare og hygger mig. Så. Det er en flot butik. So nice for sanden da. Prøv lige at se, hvad mamma vi har købt. Vi har simpelthen købt shotsglas her. Er de ikke fede dem her? Dubai. Oh, de er faktisk fede. Så har vi også købt sådan to camels. Det vil simpelthen sige, at når jeg igen skal sidde sammen med mor og far lige og have et lille shot, så sidder vi lige... Lige og nu har du så afsløret, at det er en gave til dem. Nej. Undskyld, jeg mener ikke noget. Det er din, selvfølgelig. Men jeg har ikke afsløret noget, jo. Jamen, det er din, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig er det. Men i hvert fald, det er min ven. Nice. Det ser altså godt ud, venner. Og nu skal vi videre ind for den her. Ja, nu skal vi videre ind for din shop af. Den har sat noget med godt, det er godt, må jeg sige. Helt ud af det blå, så fandt vi skulle lige en frisør. Så nu skal mamma skulle lige studses lidt der med også på tide. Det koster 15 dirham, altså 25 danske kroner. One last time with long hair. Er du klar? Jeg får det chevy nu. Hello, how are you? Hvordan det ikke? Det ser godt ud. Hvordan det ikke? Jeg ved ikke, hvad du siger. Slikhår.dk. Har du overhovedet sagt, hvordan han klippes? Nej. Det vildeste det er, at mamma ikke engang har sagt, hvordan han gerne vil klippes. Så starter han. Jeg glæder mig til at se mamma lige om lidt. Prøv lige at se en skalle nordjysk skud, men det ser sgu da godt ud. Oh, it's okay. No hairspray. It's okay, yeah, it's okay. Prøv lige at se mamma, altså. Han har sat mit hår som Johnny Bravo. Jeg har et kæmpe smil på, fordi som mamma lige har sagt, hvorfor er det, at mamma så det skal stå op? Mamma har ikke selv sagt noget. Jamen, jeg har så meget lyst til at lægge en hånd på det og lægge det ned, men det kan heller ikke få mig til nu. Nice. Oh. Nice. So nice. Nu faldt nakket simpelthen på, venner, og prøv en gang lige at se et festmåltid, vi nok en gang har fået serveret her i den lidt fattigere bydel af Dubai. Og overvej lige, hvor hyggeligt det er, ikke mindst. Ja, det er udmærket. Jeg er lidt bange for, hvordan det smager, men altså, det er jo sådan, det er. Altså, vi har givet 50 kroner for alt det her. 25 per mand. Jeg har også spist en shawarma. Det er billigt, det kan jeg godt love for. Det var lige sådan en lille appetizer, lige fik der. Jeg har også fået lidt salat, det kan mamme bare på. Lad mig tage lige hurtigt smage det her, hvad det er. Må man smage, mamme? Ja. Det smager jo. Det smager godt. Mm. Smager det så godt? Nej, det gør det ikke. Det er lidt stærkt, venner. Vel ved mommy. Vi får noget for pengene. Altså, der er en moské lige derude foran vores vindue. De synger i hvert fald. De synger en sang. Jeg har så også lige fundet ud af, at vores vindue ikke engang kan lukkes. Ja, jeg har ikke mere at sige. Og bare tanken om, jeg skal sove der, den gør mig så glad. Og om jeg skal sove der, den gør mig også glad. Ja tak. Men egentlig vil vi også til seng nu alle sammen. Jeg ligger godt nok sat lige og overvejer mit hår lidt. Det er som om, de ikke rigtig taget så meget fra toppen. Jeg tror allerede, Faluk han sover. Han har også fået den gode seng. Okay, I skal lige se noget. Ej, men helt seriøst, hvad er det der? Jeg tør ikke engang tænke på, hvad det er, så er det også som om, der er en eller anden plet her eller andet sted. Og mit lanhår, det er også helt revet op, mand. Det er helt flænst. Du skal vist ikke brugte dig derovre. Men der er aircondition herinde, faktisk. Den der er aircondition, og det fungerer super godt. Jeg tror faktisk, vi får en god nat søvn i nat. Jeg ved det ikke, for jeg har ikke sovet her endnu. Men det gør jeg også, for jeg kan sove alle steder. Godnat herfra. Vi ses i morgen tidlig. Jamen, godmorgen igen alle sammen. Jeg må simpelthen sige fra start her. Vi sov til klokken 9 fra klokken 12 i går aftes til klokken 9. 9 timer, venner, uden afbrydelser. Og så vågner vi op i sådan en fantastisk sur morgen, hvor vi har lige hurtigt været over i Carrefour og købt
en masse frugt. Prøv lige over en her portion frugt. Der er alt godt. Men ja, vi er super. Og jeg ved ikke, om det er en blanding af, at vi er blevet lidt mere hårdfører. Virkelig. Og så også, at det her det slet ikke var lige så slemt. Men nok vigtigst af alt, at der var en aircondition. Du var sgu ikke tændt. Du var slet ikke bare tændt. Det var også vinduet, der stod åben. Så var det bare dejligt køligt. Altså, ja. Der er nogle fordele ved, at vinduet ikke kan lukkes åbenbart. Men hvis I virkelig skal se en video, hvor vi virkelig var presset, så kommer der lige kort heroppe i venstre hjørne. Det var altså for et år siden, når vi havde kun rejst i 3 uger, og så valgte vi at tage det billigste hotel i Bangkok. Føj! Det var så meget værd. Hold da kæft, der gik bølgerne også højt. Altså, det var forfærdeligt. Det var den værste nat nogensinde i hele mit liv. Men hvis I synes, vi også skal prøve at tage det billigste hotel i andre lande, andre byer, så skriv noget i kommentarfeltet. Hvor skal vi gøre det henne? Fordi det var jo det billigste, vi kunne finde i hele Dubai det her. Men alligevel så var det ikke så vanvittigt slemt. I hvert fald synes vi ikke. Det kan godt være. Skriv, om I havde klaret en overnatning her med hår på gulvet og skimmelsvamp i sengene. Og toilet, der ikke kan rulle op. Det er det værste. Kan det ikke rulle op? Men ellers er det vist ikke så meget andet at sige, end vi ses i vores næste video. Adios!